Hvad så alle sammen? Jeg min KB tilbage med endnu en banger! Yeah! I dag skal vi lave en storytime for første gang nogensinde. Og grunden til, at vi skal gøre det, er fordi, at lige nu er jeg i Frankrig, så jeg kan ikke lave nogen Tinder-video, jeg kan ikke lave nogen OMA-TV. Hvis jeg prøver at lave en Tinder-video her i Frankrig, I ved allerede, at det vil gå galt. Like, de franske kvinder er syge i hovedet, kan jeg fortælle jer, gutter. De er syge i hovedet, så hvis jeg laver en video med en fransk kvinde, jeg finder på Tinder, min karriere, som ikke engang er begyndt, er allerede over. Så i dag skal vi snakke om dengang, jeg bustede en nut i Fitness World. Yeah! Og hvis du er en person, der bliver meget nemt krænket eller fornærmet over nogle videoer, så skal du måske ikke se den her video. Så tror jeg ikke, helt ærligt, så tror jeg ikke noget på min YouTube-kanal indtil videre er noget for dig. Real shit. Men ja, jeg gider ikke spille jeres tid. Lad os bare komme i gang, gutters. Det hele startede, jeg tror jeg var en 14-15 år. Jeg tror jeg 14. En 14 år down bad fucking virgin. Like, tro mig, jeg var down bad, og jeg var fed. Jeg kan lige putte et billede op her. Jeg så sådan her ud. Fed, klam, down bad. Og jeg havde aldrig nogensinde haft nogen former for kvindelig kontakt eller noget. Så jeg tænkte, hvordan kan jeg få noget fisset? Hvordan kan jeg få noget pussy? Hvordan kan jeg få noget på nani på mit ansigt? Så det jeg gjorde, det var, jeg gik ind på Insta og så alle de der Tom Holland, Andrew Garfield, fucking alle de der Johnny Sins, de der frække fucking mænd. En ting de alle sammen havde til fælles, det var, at de havde en fucking fræk fysik, en god krop. Og jeg var sådan fucking tynd fed. Min love handles var sådan, like, jeg havde tynde skuldre, og så havde jeg fat love handles, hvilket bare så fucking retarderet ud på en 8. klasse. Like, jeg lignede lowkey en kvinde. Så jeg tænkte, okay, lad mig starte i fitness. Så jeg startede i noget, jeg ved godt, der står Fitness World i titlen, men jeg startede i noget, der hed Fitness X, tror jeg. Basically, hvor man kunne starte, når man var 14. I skal vide, jeg var heller nervøs dengang, for andre skulle se min krop. Så det jeg gjorde, det var, at i stedet for at tage i fitness en kl. 6, 7, 8 om aftenen, hvor der var propfyldt, så stod jeg op kl. 5 om morgenen hver eneste dag og løftede jern. Og tro det eller ej, jeg grindede lowkey. Jeg grindede. Hver dag, 5 om morgenen, løftede noget jern, og jeg var så slap. Jeg sørger, jeg kunne ikke engang stangen på den her bænkpres, jeg kunne ikke engang løfte den. Og I skal også lige tænke på, når det er så tidligt om morgenen, der var ingen kvinder, der var ingen baddies eller noget. Det var altid kun mig, og så en eller anden gammel pensionist, mand eller kvinde, whatever. Og det er sgu ikke lige min type, gutters. Altså en gilf, det kan man da tage. Så jeg havde ikke været vant til at se nogen kvinder i det her fitness world, og slet ikke det, der skete den dag, hvor den frækkeste kvinde, jeg tror selv den dag i dag, er det den frækkeste kvinde, jeg nogensinde har set sådan i virkeligheden i mit liv. Så jeg tror Loki, hun havde en BBL, på grund af hendes krop var sådan her slim, og så var hun bare thick as fuck, like, jeg havde en god ass røv, vi snakker Ice Spice, blandet sammen med Kim K, med fucking Zendayas ansigt. Så det jeg gjorde, jeg tænkte, der er no way, hvis jeg skal imponere hende her, jeg kan ikke stille mig hen og løfte væk det, brønder. Jeg kan ikke engang løfte 20 kilo. Så vil hun bare grine af mig, hun kan sikkert løfte mere. Og i det Fitness X, der var det sådan, at løbebåndene var allerbagerst, og så foran, så var de der motionscykler, og den der trappe der, I ved hvad jeg snakker om. Den der trappe der, man kan gå på, den der trappemaskine, whatever, it don't fucking matter, like. Så det jeg gjorde, det var, at jeg stillede mig hen på løbebånden, det allerbagerste løbebånd, tænkte, der er noget, hun skal ikke se mig træne hende op, og så begynder hun bare at grine. Og det hun gør, jeg lyver ikke engang, gutters, det hun gør, jeg står her, hun stiller sig lige foran mig på den der trappe, så min øjne bare kan kigge direkte op i hendes fucking røvhul. Altså ikke hendes røvhul, hun havde bukser på, men jeg ved hvad jeg mener. Og allerede der, like, jeg bliver lidt nervøs, bror, jeg er en down bad 14 år. Den dag i dag, hvis det skete, jeg vil kigge væk. Bror, jeg tror lowkey, hvis der var andre i det der fitnesscenter, de ville tro, jeg ville være fuldt ud en creep. Men ja, hun begynder at gå. Jeg begynder lige stolle og lunde, og jeg kan allerede bare se hendes fucking booty cheeks. De hopper, like, they bouncer. Like, drenge, I ved, hvad jeg snakker om, når en kvinde går på den der trappe der. Ikke for at lyde mærkeligt, men hun har en god røv. Ved du hvad, det er også bare et kompliment. Det er ikke slemt at sige. Så allerede der, jeg kunne mærke... Den blev lidt stiv. Den gik fra ultra lille til lidt mindre lille. Og jeg tænkte, okay, jeg bliver nødt til at ordne det her. Like, det er low-key diss mod Gud, hvis jeg ikke går ud og wanker lige nu. Det var lowkey det, jeg tænkte i mit hoved. Jeg lyver ikke engang. Det var det, der gik igennem mit hoved. Jeg tænkte, Gud han gav mig den her kvinde, for jeg skal putte hende ind i min hjerne og wank til hende lige nu. Jeg skrev ud på toilettet, og jeg fucking her. Og I kender den der dreng, hvor man buster så hårdt, at du begynder at ryste. Du bliver helt rød i hovedet. Like, det er nærmest som om, du begynder at svæve. Du begynder lige så stille at se lyset.
Du begynder lige så stille at se lyset. Og jeg lurer ikke engang, når jeg releaser, jeg nutter fra toilettet op på den der, du tørrer dine hænder af, som er helt af den anden side af toilettet. Sådan en rough nut var det. Og da jeg havde bustet den der nut, like, I kender post nut clarity, det er en ting. Jeg fik det fucking dårligt med mig selv. Like, jeg blev fucking deprimeret, efter jeg bustet en nut til hende, og jeg tænkte sådan, er det i dag, vi bare rammer lillebælt? Men det gjorde vi ikke. I stedet for, jeg gik ud på toilettet, og jeg tænkte, no way, hende skal se mig træne, imens jeg i mit hoved lige har bustet en nut til hende. Jeg har teknisk set seksuelt krænket hende ind i min hjerne. Så jeg skrev bare ud af det der fitness world, og jeg tror no joke, jeg aldrig kom tilbage igen. Like, jeg følte, at jeg havde seksuelt krænket hende på en eller anden måde. Så jeg kom aldrig tilbage, og der er no way, hende skulle se mig igen. Men ja, gutters, det var alt for den her storytime. Skriv i kommentaren, hvis jeg skal lave en storytime mere, brønder, tro mig. Jeg har rigtig mange down bad historier, like. Da jeg var de 13, 14, 15 år, hvis jeg havde gjort de ting, som jeg gjorde dengang, jeg havde muligvis været i fængsel den dag i dag. Jeg håber, I alle sammen har en immakulerende dag. Yeah!